Er der grund til at være bekymret for vores samfundsøkonomi? Det er svære tider. Man skal ikke bare tro, at det her det går af sig selv. Basis er, at det er vanskelige tider, men vi synes simpelthen, at virksomhederne prøver. Årets gazellesjov er afløst på grund af corona, så vi må overrække prisen til årets hurtigst voksende gazellevirksomhed på en alternativ måde. Hej, tillykke. Du er landsvinder af Børsen Gazelle 2020.